Hvad, jeg tror, at den her er glad for det æg, det er. Lad os prøve at se. Sammen, det er den mandial her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit Suicide Guy. Oh yeah, baby. Sidste gang, der fik vi klaret en masse baner, og den sidste, vi fik klaret, det var den her over, som jeg kalder sådan en Super Mario slash Lucky Block bane-agtig ting. Den her gang, der ser vi ud til, at vi skal ind i en bane med et fyrtårn. Så lad os bare kaste os ud i det, venner. Lad os prøve at se. Okay. Så det her, vi bor, ser det ud til. What? Er det en kæmpe valg, den der? Vent lige. Kan vi... Hvordan gør vi nu? Vi kan... Der er radioen her. Den kan vi slukke. Okay, så slukker vi lige radioen. Det er fint nok. Nej. Så jeg ødelagde lampen. Jeg fandt et trofæ. Lad os prøve at se. Kan vi gøre noget ved den her? Okay, vi... Nå, ved du hvad? Vi tager den her. Ja. Den tager vi lige. Sådan der. Det er skigodt. Skigodt. Lad os prøve at se. Sætter vi den i her. Sådan der. Fedt, mand. Så lyser vi. Ved du hvad? Så blænder vi sgu lige den val der. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se. Val, kom du herover, så bliver du sikkert herresur. Hvor er valen hen der? Yes. Det bliver den glad for, det der. Prøv at se, den er allerede væk nu. Og hvor blev den af? Nej. Har vi ødelagt spillet? Hvad har vi gjort? Hvorfor? Kan valen ikke lide os mere, eller hvad? Kan vi lige nødt til at finde ud af, hvor valen er blevet af? Der er et skib derovre. Hvad hvis vi... Kan jeg hoppe ud herfra? Det kan jeg ikke. Hvad hvis jeg blænder det skib der? Lad os lige prøve at se her. Vi siger bare... der er et skib derovre, vent lige. Jeg ved ikke helt, hvordan det virker med den her. Lad os prøve at se. Sådan der. Yes. I don't even know, man. Hvad hvis jeg nu... Jeg blænder mig selv til død. Det er verdens bedste plan. Kan vi gøre noget med den her? Prøv at se den derude. Nu er den derude, venner. Jeg tror, vi kan gøre den sur. Lad os lige prøve at se. Går vi lige sådan her. Nu forsvandt den helt. Oplev det af, mand. Den virker ikke sindssygt glad for, at man blænder den. Lad mig sige det sådan. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre her. Okay, den er ikke glad. Jeg blænder dig lige. Det er fint. Sådan, det bliver jeg glad for, det der. Værsgo. Jeg er godt nok... Javsøtten er stor. Åh nej. Hvad er du gang i? Hvorfor forsvinder du? Jeg har ikke gjort dig noget. Ved hvad, lige om lidt, der hopper den ind i tårnet her. Jeg siger det bare. Jeg caller den. Lige om lidt, så spiser den tårnet her. Hvor blev du af, ven? Nej. Spiser du tårnet nu? Okay. Hvordan kunne du udlægge den? Du var jo ikke i nærheden af at ramme den, mand. Hallo, Val. Jeg finder mig ikke i det der. Har jeg en lommelygt? Hallo, Fjols. Hvad har du gang i? Nej, hvad har du gang i? Hallo, Carsten. Hvad har du gang i? Hallo. Ja. Hvor er jeg? Tager sagen med den her, kaster hovedet på dig. Finder mig ikke i det. Hvad? Du... Hvis du lige spiller radio. Værsgo. Radio. Nej. Moby Dick. Det er Moby Dick, det der. Ej, kom nu ind i kampen, Moby Dick. Hvorfor gør du ikke noget? Jeg kan ikke lyse på dig, når du ikke vil noget. Lad os prøve at se. Lad os prøve at tænde den der. Nej. Hvad skal jeg gøre? Moby Dick? Hvorfor virker det ikke? Jeg kigger lige på dig. Han der. Ej, du ser vild ud, mand. Jeg synes, den er en flab, den her. Kan vi dreje den der nu? Vi mangler ligesom... Lad os prøve at se her. Det er jo som om, der er en ny en. Lad os prøve sådan her. Gør vi sådan her. Aha. Forsvandt den nu? Åh nej. Hvad har vi nu gjort? Vi er nødt til at finde noget nyt, vi kan bruge. Hallo? Kan vi restart den, eller sådan noget? Restart level. Okay. Vi restarter level her. Fedt nok. Okay. Så hvis jeg trykker på den, så får vi den her. Ja.
Og nu ved vi, at Moby Dick elsker at blive lyst på. Sådan her. Nu gør vi sådan her. Og lyser vi lige på Moby Dick. Sådan der. Ja, det bliver jeg glad for, min ven. Det er jo glad for, det der. Og sige for filen der også. Kan vi tage den her ud igen? Det kan vi, ja. Okay, vi skal bare holde fast på den her, så sker der ikke noget. Så ved vi det, når Moby Dick kommer og prøver at smadre vores tårn. Så skal vi holde den her, venner. Vi skal holde den her, og så sker der ikke, og så sker der altså ikke noget. Okay, jeg sætter lige den her igen. Sådan den der. Sådan der. Moby Dick, prøv at høre, min ven. Eller, du er slet ikke min ven, men det skal nok gå godt, det her. Sådan der. Ja, det bliver glad for, det der. Jeg tager lige den her. Godt. Du får ikke den her. Det er min. Moby boy, det her det er min. Jeg siger det bare. Nu, jeg caller lige og siger, at det her det er min. Ja, goddag Moby boy. Nu skal vi se her. Jeg lyser lige på dig. Jeg håber, det er okay. Jeg tænker, det vil du elske, det der. Og jeg lyser på dig. Det er jo glad for, ikke? Så tager jeg sgu lige den her. Nu skal vi se. Ved du hvad, Moby boy? Svømmer du bare ned af, min ven? Det gør der bare. Ingen problem. Elge elsker, når du svømmer ned af. Du er så flot, når du svømmer ned af. Lad os bare se, hvor er du henne, Moby boy? Moby boy? Moby boy, hvor er du henne? Moby boy! Åh, nej. Okay, der kommer Moby boy. Nu smadrer du den der. Det er også fint nok, men prøv at høre her. Jeg har den her, og jeg kan sætte den i den her. Og ved du hvad jeg så kan? Så kan jeg lyse på dig. Jeg siger det bare. Moby boy, nu kommer du bare herhen. Nu skal du se her. Så lyser jeg på dig, mand. Jeg lyser lige på dig. Værsgo. Tag den lige i øjet, mand. Sådan der. Det elsker du, ikke? Det er det, du vil have, ikke? Det er det, Moby vil have. Prøv at se, Moby er helt vild. Prøv lige at gå lidt væk, Moby. Du vælter ikke. Du skal ikke vælte tårnet. Jeg siger det bare. Det er mit tårn. Du skal ikke smadre mit tårn. Hallo? Moby? Moby boy? Jeg tror, Moby boy er taget hjem. Jeg kommer Moby boy igen. Jeg tror, Moby boy spiser os. Så det er... Pro tip. Lys aldrig på Moby boy. Okay, vi klarer den. Fedt nok. Den næste, det er den her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente af den her, men jeg synes bare, vi skal give den et skud. Der er et kryds her. Man må næsten forvente, at man skal igennem den der, og så hoppe ned og lande her, ikke? Ved du hvad? Den klarer vi. Den klarer vi. Det er ikke noget problem. Det skal jeg nok finde ud af. Jeg er champen. Eller noget. Jeg tænker, vi skubber den her herhen. Sådan der. Yes. Okay, vi er parkour champs simpelthen. Ingen skal afholde os for at være kaldes parkour champs. Jeg siger det bare. Aha. Så kan vi hoppe herover. Så kan vi hoppe herover. Yes, sådan der, man. Godt lavet. Fint. Og så kan vi gå den her vej. Det er godt nok lidt af et hus. Må man sige, hvor skal vi bruge den klods henne der? Vi skal bruge den til et eller andet. Lad os lige prøve at se her. Hvad er vi med at gøre her? Ja. Ja, okay. Så vi skal tage den med derover af, ser det ud til. Okay. Kan vi løfte den? Lad os prøve at se her. Det kan vi godt. Okay, så gør vi det. Intet problem. Sådan der. Okay, så er det bare det, vi... Så er det bare det. Fino bambino, man. Så sætter jeg den der. Ej, hvor vi gode, man. Vi er totalt champs til det her. Det siger jeg bare lige. Jeg caller den lige. Vi er champs til det her. Jeg caller lige, at vi ikke er champs til det her mere. Okay. Lad os lige prøve at danne os et overblik over, hvad vi skal her. Vi skal op på trappen her. Så hopper vi herover. Ja, denne vej. Herop. Yes. Denne vej. Denne vej. Og så skal vi have... formentlig rykke de to, der er her. Lad os prøve at se. Ude med den her base, ja. Sådan her, så skal vi i hvert fald have den herover. Sådan der, ja. Så burde vi kunne klare det hop der. Og den her skal vi formentlig have herover. Sådan der. Det skal vi nok klare, venner. 100p. 100p. Jeg siger det bare. Jeg siger det bare, venner. Det her, det kan vi sagtens. Vi er, hvad vi kalder ham her, var det Carsten? Jeg tror, vi kalder alt Carsten efterhånden. Jamen, det er også, det er meget godt at gå med det samme navn, så kender man dem, kan man sige, ikke? Det er den elgelogik. Den er vist ikke særlig god. Okay. Det er meget fed musik, der er herinde. Sådan rigtig heroisk. Okay, her er... Den er mig. Yes, baby.
Herop, ja. Godt. Så skal vi sikkert hernede af, formentlig. Åh, ja, det ser jeg sgu også. Åh. Okay. Og så skal vi sikkert ned og krybe her. Åh. Ved du hvad, Carsten? Det er sgu ikke så god til det der. Med at krybe, du. Nogle gange er mechanics i det her spil. Når man trykker sådan lidt frem, så tror han bare, han skal løbe et maraton eller sådan et eller andet. Så stormer han bare frem. Det kan selvfølgelig også bare være, fordi jeg er skrald til det. Det vil jeg heller ikke afvise. Men nogle gange er det lidt svært at styre ham, synes jeg. Okay, nå, han gør det selv. Okay. Fair nok. Jeg skulle slet ikke trykke på en knap. Så ved I det. Okay. Kravle. Man kan sige, det er meget heldigt, når man går ind i sådan en kæmpe bygning her, der kun... Skulle til at sige, der kun er én vej, og lige pludselig er to. Tak for den, eller der jinxede du lige dig selv der. Det må man sige. Det er man sgu god. Det er god til det der med lige at ødelægge det for mig selv. For fy faren der også, som de vil sige på svensk. Sådan der. Okay. Aha. Tror bare, jeg prøver at kravle den her vej i håbet om, at vi kommer den rigtige vej. Oh, trofæ. Fedt, mand. Det bliver vi glade for. Sådan der. Okay. Prøv at kravle den her vej i håbet om, at det er den rigtige kravlevej. Sådan der er. Hvis der er noget, jeg kan, så er det at kravle. Er vi kommet den rigtige vej nu? Det kunne også se sådan ud. Det er sådan lidt af en labyrint, den her. Her har jeg ikke været før. Vil du være kravle nu op? Kan det være Carsten eller Bjarne? Hvorfor kan jeg ikke huske det? Vi kalder Carsten Bjarne Emilius. Sådan der. Carsten Bjarne Emilius. Hop op. Prøv at se her. Jeg beder ham jo bare om at hoppe op. Og så tænker han, jamen ved du hvad, jeg flyver hen over den her blok. Med min kæmpe ølmause. Sådan der, okay. Herover. Så sker der noget derover. Jeg ved ikke helt, hvad det er for noget. Skal vi lige prøve at se. Så sker faktisk absolut ingenting herover. Sådan der, yes. Derover. Ind her. Ja, yeah, buddy. Fedt, mand. Okay. Godt. Det er nok en ting, de skal arbejde lidt med i det her spil. Det er sådan mechanics, når man kravler. Fordi nogle gange, så, når man kommer op på noget, så er overfladen sindssygt glat. Og så kan man ikke rigtig gøre så meget, hvilket er sådan forholdsvis irriterende. Så synes man, vi er... Oh, yes, okay. Har vi flere trofæer? Ser ikke sådan ud. Og så laver vi lige hovedplasker. Okay, animationen, når man hopper ned, den har de nailet spot on. Den er virkelig klam. Okay, der er et tastatur. Skal vi flække et tastatur med hovedet, eller hvad? Lad os prøve at se her. Okay. Vi er lige på kontor lige nu. Sådan er det altid, når man er på kontor her. Jeg kan tage kopimaskinen her. Ved du hvad, den tager jeg lige med. Jeg har altid drømt om at have sådan en her. Alien tager jeg. Prøv at høre, det er min nye bedste ven. Man kan ikke komme ind. Eller ud. Okay, radiator. Hvad med den her over? Prøv nu at høre her. Jeg vil gerne igennem. Hvorfor kan jeg ikke komme igennem? Okay. Åh, der er et åbent vindue. Okay. Jeg har en idé. Lad os prøve at se her. Hvis vi nu tager den her kopimaskine her. Yes. Sætter den her over for en vindue. Yes. Godt. Den står der fint. Og så rykker vi den lige hen, fordi det ser ud som om, at gitteret heroppe, det kan vi komme igennem. Hvis jeg nu kravler måske. Ej, næsten. Okay. Lad os prøve at se. Er der noget? Kan vi tænde for den deroppe, eller hvad? Jeg skal lige finde ud af, hvad vi skal gøre. Lad os prøve at se her. Der får vi vand der. Okay. Kan vi kaste noget igennem måske? Den her kan vi måske gøre noget med. Lad os prøve at se her. Jeg ved ikke, om vi kan bruge den der til noget som helst. Lad os prøve at se. Kan vi komme op på den der? Sådan semi. Ej, altså, hvad skal vi her, venner? Lad os lige... Der må der være et eller andet, der er åbent. Kan vi kaste med noget, måske? Vi skal finde noget at kaste med. Okay, den her, den kaster vi med. Det var ikke helt langt. Kaster med den her. Prøv at høre, jeg vil sige, at vi kaster med den her. Hmm.
A problem has been detected. Ja, interessant det, der sker her. Den her brænder i hvert fald. Ja. Ah. Vi kan drukne måske. Det ser ud som om, vi kan drukne herinde. Måske. I don't even know, man. Den her, lige pludselig tager den her en uventet drejning, den her bane. Lad os prøve at se her. Det vi måske skal gøre, jeg tror faktisk, hvis vi tager den her, lad os prøve at se her. Jeg vil gerne dække det der hul til, fordi det virker som om, hvis vi dækker det hul til, så kan måske komme nok vand herinde. Tag lidt herover af, ja. Åh, nej. Sådan der. Stiger vandet nu? Det ser ud som om vandet stiger betydeligt nu. Okay. Jeg står på den her. Okay, lad os lige se, om der er flere huller. Aha, er der hul herover? For der er nogle flere objekter, vi kan bevæge. Det kunne jo godt være. Kan vi hjælpe den her? Mere vand, mere vand, vildere vand. Okay. Er der flere huller nogle steder, som vi ikke har set? Sådan der. Sådan der. Nej. Det var stik modsat af, hvad jeg troede, man skulle her. Damn. Det var langt mere ubehageligt, at jeg skulle drukne, end det var, at jeg skulle hoppe ud af vinduet, tror jeg. Okay, er det et æg, det der, eller hvad er det? Det er 100 p. Vi lægger det ikke. Jeg ved det bare. 100 p. Wow. Wow, siger jeg bare. Hvad, jeg tror, at den her er glad for det æg, det er. Lad os prøve at se. Heat test. Jeg tror ikke, den er glad for, at vi gør for mange ting med det æg, der. Kan vi tage ægget ud her? Lad os lige få. Jeg piller lige ved dem her. Jeg piller lige ved noget. Kan jeg pille med noget? Jeg vil gerne pille med. Please do not annoy the T-Rex. People killed in the park. Okay, så efter vi har fået den her T-Rex, så er alting blevet meget værre, åbenbart. Ved du hvad, vi tænder lige den her. Sådan der. Jeg tænker, vi lige putter den her ind her. Det bliver vi glade for. Sådan der. Ja, jeg er sikker på, at T-Rexen bliver sikkert glad for det her. Okay, venner, jeg er altså overhovedet ikke sådan 100% sikker på, hvad vi skal gøre her, men jeg tror bare, at vi er nødt til at prøve at varme det på en. Blive ved med at varme det, og så håbe på, at der sker noget. Kan vi gøre noget med laseren, måske? Så nu trykker på laseren igen. Vi prøver bare at blive ved, fordi altså det eneste, altså, jeg ved ikke, om den skal, om vi bare skal blive ved på den her måde, eller hvad vi skal. Der står herover, at det er super modstandsdygtigt, det her æg. Og det tror jeg på. Jeg prøver med laser og alt muligt. Okay. Jeg tænker, hvis jeg bare bliver ved med at spamme den her, burde det så ikke gå i stykker, eller hvad? Hvis jeg så også lige putter det i mikroovnen igen. Sådan der. Yes. Det kan godt være, at jeg bare skal blive ved med at gøre det her, indtil der sker noget. I don't even know, man. Det kan jeg godt prøve. At skifte mellem de forskellige ting hele tiden. Kom nu. Hurtigere. Hurtigere. Jeg laver kæmpe T-Rex, ikke? Sådan der. Sådan der. Skynd dig nu. Æg, bliv nu færdigt. I don't even know, man. Sådan der. Sådan der. Kom så. Det er nu. Yes! Prøv at se her, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet T-Rex omelet. Pro tip. Lad være med at lave T-Rex omelet for, men T-Rex, det bliver de sgu ikke glade for. Det gør de altså, ikke? Men ja, venner, vi napper lige et level mere. Forhåbentlig et, der ikke er så besværligt, som det, vi lige har spillet. Lad os prøve at se her. Ej, skal vi i bad, eller hvad? Jeg skal have badeand med. Det kan jeg ikke, eller hvad? Jeg kan skylle ud. Okay, den virker ikke, den der. Slukker vi lige musikken her. Aha.
Okay, der er noget galt med vandet, så vi skal finde ud af, hvordan vi laver vand. Lad os se, hvem den her virker den? Ingen vand. Okay, hvad gør vi så? Nå, okay, vi er ikke fanget herinde. Jeg troede, vi var fanget herinde. Fair nok. Det vi skal, vi skal formentlig lave vandet. Jeg kunne forestille mig, at vi skulle gøre et eller andet med vandet. Lad os se, der har vi sgu en bold der. Hov, lad os lige tage den med. Måske kan vi smadre det, der er herovre. Lad os prøve at se. Nå, det kunne vi ikke. Okay. Fair nok. Lad os gå ned under. Der må være noget, vi kan lave her. Lad os se. Der har vi lige en lille spisestue her. Der har vi køkken. Kan vi spise noget her? Kan jeg spise noget her? Lad os prøve at se. Åbne den der. Den kan vi ikke åbne. Det der brød vil jeg gerne have. Nå, det må jeg ikke få. Der er vand her. Heller ikke vand her. Okay. Jeg synes ligesom, der tegner sig et billede med, at der ikke er noget vand. Gameboy. Det er med old school, det her. Hvad med TV'et? Virker TV'et? Ikke helt. Hvad med den der? Okay, heller ikke. Haha. Virker den her? Nej, okay. Vi kan prøve at gå herover. Der har vi lige været. Okay, så vi skal finde et sted, vi ikke har været endnu. Herinde har vi ikke gået endnu. Fedt, mand. Der er sådan en der. Den skal vi sikkert bruge til et eller andet. Hov. Jeg kunne godt forestille mig, at man måske skulle bruge den her til et eller andet. Måske til de der brædder, der er ovenpå. Lad os lige prøve at se. Er der andre steder, vi kan komme hen? I don't even know. Men lad os prøve at se her. Hvis vi nu går herop. Nå, okay. Den skal vi så ikke bruge alligevel. Nå, men vi kan hente den der stykke værktøj, der var herinde. Se, om vi kan gøre et eller andet med det. Okay, lad os se. Der er en computer her. Kan vi bruge den? Den kan vi ikke bruge. Jeg tager den her med, fordi jeg har en på fornemmeren, at vi skal bruge den til et eller andet. Er der et vandrør et sted, vi kan gøre noget ved? Der er en kælder her. Han virker så ikke helt der. Så vi skal finde nøglevenner. Okay. Fair nok. Godt, lad os se her. Hvad har vi hernede? Der har vi nogle rør. Okay, dem laver vi lige. Lad os se her. Hov, jeg vidste ikke, jeg kunne lukke øjnene. Okay, det kan jeg. Lad os se. Hvor gjorde jeg den der stykke værktøj, jeg havde? Der. Godt. Og så skal vi ned og lave de her. Så er den lavet. Så skal vi have den her. Det er sådan rimelig uheldigt, at alle rørene er gået her, ikke? Var det det? Okay. Ved I hvad, venner? Så går vi sgu lige op og tage karpet. Jeg lægger lige den der. Så skal vi lige op og have karpet. 100p. Jeg har ingen anelse om, hvad vi skal gøre, venner. Jeg kan prøve at smide den her ned i. Lad os prøve at se. Virker det? Jeg tager bad med motorsav lige nu. Jeg kan også tage bad med den her. Jeg tager også bad med den her. Sådan. Okay. Så ved det, bad med motorsav og radio er dårlig kombi. Men ved I hvad, venner, jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Hvis I nåede det her afsnit, husk at smide et like. Kunne I ikke lige smide et dislike? Eller så ses vi forhåbentlig i en anden video. Hej hej.